Jeg har simpelthen lige haft måske den mest fantastiske telefonsamtale, jeg har haft i mit liv. Jeg blev ringet op af en, jeg ved ikke om I har prøvet det, blev ringet op af en afrikansk kvinde fra Kenya, der ringede til mig og sagde, "Hello, Mr. Jacob. We have detected a big virus on your Windows computer." Jeg elsker sådan nogle samtaler her, og min trick er, at jeg går altid fuld Downtown Abbey på den. For det har jeg fundet ud af, det kan de godt lide, så jeg skynder mig bare at sige, "Oh no, say it's not true." Og siger, "Unfortunately it is. It's a big virus." Og jeg spurgte, "How big?" Og jeg ved ikke, om der aldrig blev stillet et spørgsmål før, fordi hun tøver lige lidt, og så svarer hun helt seriøst, "Like a little snake." Like a little snake? Jeg er seriøst lige ved at sprutgrine ned i røret, men jeg når sådan lige at holde masken og tænker, jeg skal spørge ind til den her slange, så jeg er sådan, "What kind of snake is it, like a cobra or more like a hogworm?" Og til hun seriøst bare svarer, "Yes." Så går jeg lige for at afklare det, og jeg formår simpelthen at holde Mary hen i 10 minutter, men efter 10 minutter må jeg også indrømme, hun, altså min samvittighed indhenter mig også. Så jeg siger til Mary, "I'm sorry Mary, actually I don't have a Windows computer. I have a MacBook." Og til Mary bare svarer, "Oh, that's okay Jacob, I'll just transfer you to our Mac department then." Så må hun bare begyndte at arbejde sammen, og startede en lille filial i Kenya. Men min første tanke var også, at ja, det er da fantastisk kundeservice. Det har jeg aldrig prøvet i Danmark, sådan blive ringet op af Top Danmark, og man er sådan, "Nej, jeg er faktisk ikke interesseret." "Det er helt i orden, jeg er. Skal jeg lige stille dig om til Alka, så?" Det må du gerne prøve. Det er også meget tydeligt at høre, at det ikke er en officiel transfer. For jeg kan bare høre, at hun sådan ligger røret ned, og så råber hun sådan i baggrunden, "Shabalalala!" Så er der en, der løfter røret og siger, "Hello, this is Kevin from the Mac department." Jeg siger, "Thank God, Kevin. Please help me with the snake." Og jeg snakker med Kevin her. Rigtig flink fyr. Lyder mistænkeligt meget som Mary, bare med en dybere stemme. Men altså, han er sgu lidt hårdere at holde hen, fordi efter allerede 5 minutter, så når vi til det punkt, hvor han vil have mig til at taste mine kontooplysninger ind på en hjemmeside. To catch the snake. Og det har jeg altså ikke tænkt mig at gøre. Så jeg siger til ham, "I'm sorry, Kevin. I'm not gonna do that." Og der skifter samtalen altså virkelig stemning, fordi indtil da har han været grænsende til venskabelig. Men da jeg siger, at jeg ikke har tænkt mig at gøre det, så råber Kevin ned i røret, "Fuck you, I'm gonna fuck your mama!" "Jamen Kevin dog, vil du være sød og stille mig tilbage til Mary?" Men jeg må også indrømme, min første tanke var også, ja, held og lykke med at få det visum, Kevin. Står nede ved grænsen, "Why are you here in Denmark?" "To have sex with Jacob's mother." "Show me Nyborg!"